Så kom det første gejl hjem til sætten, og det er simpelthen bare et Italian orange skjoldsæt, som I kan se her. Og så lidt klistermærker. Og det er ikke så store. Det gør det. Fuck, det er fed farve. Ej, jeg prøver lige at se den her farve. Den er rimelig stilo. Det første vi gør, det er at vi sætter dem der på, og de skal sidde lige hernede. Så det får vi lige gjort. Jeg kan ikke sove på de her SP-skjold. Det er fandme brandvarm, det der er brandvarm. Det er fint. Folk de tænker sikkert også. Så er vi i gang med at få strømmen til det nye derovre. Ser stabilt ud. Vi får på en eller anden måde. Nu har vi lidt svært med vores fine clips her. De er alt for små til selve beslays. Yes. We can't cook right now. Det er en killer. Som I kan se er projektet færdigt. Vi har fået en ny skjold på. Det nye klinglygter. Det er der vores video. Tak for i dag. Ja. Så det holder skulderen. Også det der. Prøv lige hold den der. Ja. Nu har vi lige så fundet ud af, at for at få det her skjold på, så skal du have hjulet af, og så stikke den igennem forgaflen. Så vi har bare valgt en lille løsning. Vi modificerer bare lidt. Ja, vi fjerner det, der skal stikkes udenom. Det er derfor. De gode vinkler. Nu er det kræve, drengene. Ja, det siger du ikke. Husk nu, at det drypper igennem. Jeg har brændt mig for sådan en der før. Pisse ondt. Ja, de er rimelig varme. Men man skal bare holde på i lang tid. Billede nummer 1. Billede nummer 2. Billede nummer 3. Det er metoden, når man sætter klistermærker på. Jeg har været skilletekniker. Ja. Remember the name. Det var faktisk rimelig godt, det her. Damn! Jeg har faktisk, vi må ærligt om, jeg har aldrig set en sip med Stay 6 klistermærker på. Hvad spil? Så slutter vi af for part 1. What a talk! Vi gider ikke mere, så det er